pendlet i næste 10 km. Hold nu kæft. Nå er vi sgu i Polen. Hvor meget dumt der er. Må jeg tage en tur? Ja, ja, bare. There you go. Nå, Sjepko, du! Lolo, lolo. Syltet camping nosse. Smil, baby. Okay. Hvor høj, hvor man går ud og stabil. Så er vi på vej mod festivalen. Og vi er i Polen. Sabber, der er fint. Der har vi en hexakopter, der filmer os. Jeg filmer hexakopter. Den flyver sådan her. Så falder den bare ned. Så er den fin. Meget simpelt. Check.